Forsvarsspillerne starter et par meter fra midten, angrebsspillerne ved midten. Forsvaret skal nu forhindre scoring gennem især godt benarbejde og taklinger. Øvelsen startes med, at angriberne spiller uden driblinger samt uden krydsning af hinandens løbebane. Dette kan dog varieres. Hvis man tillader driblinger, sætter det krav til mand mod mand styrken ved forsvarsspilleren. Hvis man tillader kryds, sætter det krav til byt og kommunikation ved forsvarsspillerne.